Hvad hedder den anden høne? Rasmus. Rasmus? Rasmus. Nå. Hvad hedder den, du har der, Emily? Er det ikke en gløgle? Skal den ikke have en rusjetur så? Så går og giver den en rusjetur. Så skal moster optage dig. Nej, bare på siden. Nå. Jeg kan bare flytte den her stol. Nej. Tror ikke, du skal tage de der højhæle sko af? Hold fast på den. Er du ikke? Det er mig. Jeg holder fast på den. Jeg vil tage lidt af. Tag en højhæle af. Nej, det er ikke. Ja, man skal da have balletskoene på samtidig med rusje med hønen. Så kører vi en tur. Så rusje ned med gløgle. Kom. Moster optager dig. Kom. Må vi se, at du kan køre med den? Det kan den godt lide, tror jeg. Bare den ikke ligger det ikke på vejen. Det kunne den godt lide. Hvor skal han? Det er Rasmus. Er det Rasmus? Du er ikke bange for Rasmus. Nej, jeg er ikke bange for den, men jeg skal ikke med på filmen. Det kom du heller ikke. Nej, jeg er ikke bange for Rasmus. Og se, nu står Gløk derhen og kigger. Skal den også have en Jeg tur? vil også have en rusjetur. Nå, det er Rasmus. Skal Rasmus ikke have en tur? Så hen Rasmus. Den kan du have under den anden arm. Smut. I højde. Nej. Det var godt. Tag skoene af, skat. Nej, de skal med. Det er kun den ene balletsko der, hun er på. Så tag den af. Tag skoene af i stedet, for jeg kan ikke, mobber kan ikke lide at røre den. Ja, sådan der. Så du kan godt have sandalen på. Den er god nok. Den sidder fast. Så kravl du op og giv lige Rasmus en tur. Nej. Kunne du Rasmus inden han løber fra dig? Ja. Ellers så tag over her. Så. Prøv at holde her, så skal jeg give hende hende. Du kan bare kigge rundt om. Jeg må også holde Rasmus. Jeg holder Rasmus. Hov! Så blev han forskrækket. Så må du rushe ned. Skal han have en rusjetur for sig selv? Så kan han. Vi ser, hvad han kan. Er I klar? Parat, start. Det kunne han godt. Vil du show me umidler? Kan du rykke mig? Så kan du lige blive. Så kan det være, du skal sætte den. Hvad tror du skal sætte, Rasmus? Nej, nu vil han gå en tur, Rasmus alene. Skal du have nogle sko på, skal